I dag med Tobias Dybvad. Godmorgen, Tobias. Godmorgen, Lars. Og rigtig hjertelig velkommen. Tak. Glad for at se dig. Nu har du udstillet så derovre på dit plads, men så kan jeg jo ikke rigtig nå dig. Men alligevel. Dejlige riskiks. Tak for det. Hvorfor er du glad for dem? Det er, fordi de er så sunde at se på this body. Du ligner en, der spiser meget få riskiks. Nogle gange. Eller også rigtig, rigtig mange. Måske mere. Jeg spiser virkelig mange riskiks. Men jeg putter også meget sådan noget pikant ost ovenpå. Det er også, det er dumt. Jeg stopper nu. Vi har jo lige en lille ting, vi skal have klaret. Fordi at sidst I skulle være gæst her hos os, der sov du jo over dig. Og det er jo sådan, at det har vi også oplevet på tidspunkt, at Anders Matthesen gjorde. Men han gjorde det, at han lige sendte en kage til os dagen efter, hvor der stod undskyld. Ja, jeg glemte min i dag. Hvor er din henne? Jamen, den har jeg glemt, fordi der var ikke lige nogen, der informerede mig. Og jeg er ikke vant til at komme for sent, så jeg kender ikke reglen med kagen. Det er jo ikke så meget en regel, som det bare er, hvad skal man sige, god stil. Ja, jamen, jeg ved det godt. Jeg skylder kage. Eller boller. Hjemmelavede boller. Ja. Det er jeg god til. Det er ja, men skal du noget i morgen? Klokken 21 på Kanal 4, der er der altså premiere. Der kommer to afsnit af Veninder på første klasse. Veninderne står her med os i Vågn Op-studiet nu. Godmorgen, piger, og velkommen til Vågn Op. Godmorgen. Som jeg sagde før, så var jeg altså en lille smule rystet, da jeg sad og så programmet her i går. Ikke mindst på dine vegne, Louise, som altså i den grad bliver hængt ud. Ja, det fandt jeg ud af, da jeg så første program. Det vidste jeg jo ikke. I er jo ikke skuespillere, I er jo veninder i virkeligheden. Altså, ja, sad du sammen med de to andre, da det gik op for dig, det her? Jeg sad sammen med Line og så, hvordan Mathilde talte om mig. Og så er det sådan, nå, okay, hej til mig, altså. Jeg synes, det ville være dybt pinligt. Altså, hvad? Altså, der er ikke noget af det, der er sobert for nogen af os. Nej. Der er ikke nogen af os, der slipper igennem nogenlunde. Det siger okay. Mathilde, som vi lige har fået at vide af hende, der bagtaler de andre, så skynder du lige at dække dem. Jamen, der er ikke nogen. Altså, der er ikke nogen. Det er ikke kun mig. De gør det også. De startede faktisk. Det er jo det, de siger lige nu. Ej, jeg tror, i det her har vi været lige gode om det alle tre. Det har vi. Du har lige optrådt til X-Factor-finalen i Grækenland i Athen, ja. Som jo er kæmpestort. Hvordan var det? Vi tog afsted om morgenen, og så skulle vi direkte til lydprøve inde på sættet. Hvad hedder det? Nu kører det på skærmene. Ja, der sidder vi der og venter på, at jeg skal op til noget lydprøve, og vi skulle finde ud af, hvordan sceneshowet havde været. Jeg havde bedt om, at jeg gerne ville have noget UV, sådan så at jeg kunne få malet tårer rundt om øjnene. Ligesom du havde til Voice 09, ja, faktisk, hvis man så det. Ja, faktisk, men bare sådan, så når lyset blinkede, så blinkede tårerne, altså så blinkede make-up'en, eller hvad, ja. Hvad man kan sige. Der var 6 millioner seere. Hold da. Så det er jo lidt noget andet end end Danmark. Det gik rigtig godt. Det hele gik meget stærkt, og du ved, der er meget forhold til, at jeg fik også lavet 2 eller 3 interviews den dag. Den her video, den er sådan lidt syret. Ja. Hvad er det for en historie, du prøver at fortælle med den? Faktisk handler den om, at du ved, det er tit, man skriver en sang og peger fingre af, sådan, du var mig utro, du gjorde det mod mig. Men tit så er det jo egentlig også en selv, der f***er op, og det er det der med lige at se indad. Så sangen er egentlig til mig selv. Så det er mit ene ego og mit andet ego, som jeg ligesom møder. Det er jo sådan på tv, at for sin naturlige ud, så skal man jo altså have lidt fikundik i hovedet her. Det her, det er en såkaldt foundation. Lidt dejlig puder her er der også, som man kan pudre med sin pensel. Ja, jeg kan godt lide dupe med puder. Dup, sådan. Det har været en heftig morgen i dag, så det var dejligt, Mads.